dansk publikum på dansk. Altså blev det så til Skønheden og Hertug Blåskæg. Trio Satie har samarbejdet med Isabelle Albuquerque i mange, mange år. Eller ja, 5-6 år nu. Og vi er virkelig stolte over at få lov til at præsentere det her værk for jer. Denne her, hele det her projekt har medført en lille smule uheld hen ad vejen med sygdom og dødsfald. Faktisk måtte Ingeborg Børk melde fra, da hendes kæreste døde for nogle dage siden. Så i stedet for kommer dejlige Berit Meland at synge søsteren Anne i aftens kammeropera. Men vi begynder ikke med kammeropera. Vi begynder med et andet stykke for strygerkvartet, som hun har komponeret. Den her Isabelle Albuquerque. Og dertil røg der også en sygdom til Mimi Birkelund blev syg og meldte afbud i går aftes. Men vi er så heldige at have Hyldig, at have Christoffer Hyldig med os, som på hurtig fod sagde, ja, skal nok. Så det er vi meget, meget glade for. De skal nemlig sammen spille her til at begynde med Komme og Cinema. Velkommen til Christoffer Hyldig og vores kvartet, strygerkvartet.
Thank you.
Mig og min giraf. Jeg er da helt ligeglad med de andre. Helt ligeglad med, hvad de laver. For jeg har en hest i min lomme. La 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 i min lomme. Og for øvrigt er det en giraf. En giraf, la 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 la, en giraf. Den er altså min. Og hvis nogen vil tage den, så er vi over alle bjerge, mig og min giraf. Hopla! Og de andre, de fatter ingenting. Thank you.